nemlig se nærmere på den virkelighed, der rammer tusindvis af danskere, der mister jobbet og kommer ind i dagpengesystemet. A-kasserne er nemlig reguleret af en sand jungle af love og cirkulære, så omfattende, at det muligvis er værdigt til en placering i Guinness rekordbog. Jørgen Anton tog i dag ud for at se nærmere på et temmelig usædvanligt rekordforsøg. Man kan sætte tal på bureaukratiet. Man kan i hvert fald prøve. 65 kilo. Andre muligheder eksisterer også. 1,34 meter. Og de ved, hvad de taler om. En lille gruppe af primært arbejdsløse. De er på vej med verdens største bog. 23.673. Mange sider. Så deres arbejde vil sandsynligvis komme i Guinness rekordbog. Så ligger den, så kan du se, hvor langt den går op. Materialet til rekorden er leveret af det komplette sæt af regler, forordninger og lignende, som skal bringe arbejdsløse i arbejde. Lad os sidde her, og så snakke om tingene. 100.000 har prøvet at være arbejdsløse og komme til sagsbehandling. Og med 30 år i branchen, så har hun en erfaring. Når man havde reglerne der, så var der ikke så mange. Man kunne huske dem, når man ikke engang havde fået dem. Hans beundring for det store bureaukratiske system er også begrænset. Der er ikke nogen mennesker, der kan sætte sig ind i så mange regler og så mange sider på en gang. I 1951 var der 421 sider med forordninger, regler og lignende. I 2000 var det blevet til 17.000 sider. I dag er der omkring 24.000. Og så? Undersøgelsen eller initiativet til kæmpebogen er taget af arbejdsløshedskassen Min A-kasse. De vil sætte fokus på et problem, som ikke er ukendt for politikerne. Vi har ikke råd til spild. Vi har ikke råd til unødigt bureaukrati. I godt en uge har de arbejdet på sagen. Ikke nogen enkelt sag, ikke nogen lille sag. Vægt og omfang taget i betragtning. Men de er optimister. Den nye regering vil gøre noget ved problemet, tror de. Vi skal luge ud i bureaukratiet. Vi skal modernisere. Hvorom alting er, i dag blev den omsider færdig. Bogen, som er skrevet af politikere og embedsmænd i samarbejde, ikke en bog til natbordet. Den er lidt tung at have med i seng, så det står jeg ikke lige at gøre. Men det ene eksemplar kommer nu på Danmarks turné. På Christiansborg 1. november, og derefter som debatoplæg over hele riget. Ja, og så skal vi over til jer på Aftenshowet.